For fanden, TV-avisen er langsom. Er vi startet? Hey, vi er faktisk startet, så start nu for fanden. Ja, kan du ikke lige holde din kæft? TV-avisen, god aften. Nå. Vi starter med... Hvad starter vi med? Står der her? Ja. Vi starter med sport, hvor Danmark vandt mod Spanien i håndbold. Du skal ikke være så fjollet, okay? Håndbold 33-16. Nå, synkronsvømning. Hvad fanden er synkronsvømning? Nå, det er lige meget. Det lader jeg sikkert til dig. Synkronsvømning. De to danser i synkronsvømning har sådan de svømning. To danser i synkronsvømning dansede fantastisk i vandet. Men det var nogle to drenge. Har de ikke? Det siger man ikke her på tv. Nå. Og vi har dem her i TV-avisen. Jeg spørger på, det har de. Hej, drenge. Oh my god. Hej, drenge. Har I en diller? Det siger man altså ikke her på tv. Har I en diller? Ja, men det skal jo Har I en snakke. tissekone? Nej, Har I en tissekone? nej, Har I en tissemand? nej. Har I ikke? Hvad tisser I så ud af? Jeg mener, ja, vi har en tissemand, men altså. Okay, så lad os snakke om forskellige vægte. Skulle vi ikke starte, eller hvad? Jo, jeg starter. Der er ikke nogen, der forstår det sprog, de taler her på TV Nord, eller TV DR, eller et eller andet, hvad det er, det her Hvad lort. er det, de sagde? De pippede og gjorde sådan her. Ja, okay. Ja, jeg tror bare, vi slukker for sporten her, og nej, TV stille. Ja. Og vil du lige være sød og overtage det her filmproduktion, for jeg skal lige give en lille nyhed. Okay. Test på mig. Tak. Ja, jeg vil bare lige sige, TV-avisen kommer om et kvarter senere, fordi der var en lydpult, der var gået i stykker. Og så derfor så siger vi bare moin!